Yes. Godmorgen. God mandag. God ny uge. Jeg er ved at forsøge at komme op. Så jeg fik sovet nogle timer, men ikke nok. Sjovt, jeg har det bedre nu, fordi jeg fik sovet. Så men det bliver sådan en varm, lummer dag igen. Men det er jo ikke noget i forhold til mange steder i verden. Altså i Spanien er der, Spanien og Portugal er der nærmest over 40 grader, op til 40 grader nogle steder. Så hvis jeg har problemer med temperaturen, nu er allerede 30 grader, så jeg også får et problem, hvis jeg skulle rejse og sådan noget. Så hvis jeg nu var en bil nu, hvis jeg var en bil nu i Spanien, men til gengæld så er der så også et klimalæg. Der er klimalæg i en bil, jo, man kunne, så sidder man også ikke der i 50 grader af bilen, så sidder man altså der i 20 grader. Nej, må det ikke, der er aircondition i moderne biler. Det skal der altså lige sørge for, hvis jeg køber brugt bil, skal der lige spørge, om der er sådan noget aircondition i, man kan luftkøling. Hvis man nu kører ind i en hedebølge, man har mulighed for og sidde i sin bil og sætte den på 20 grader, så man har sådan en mulighed. Så kan man også køre, man kører til Spanien hjem i Danmark, hvis det simpelthen bliver for varmt. Man kan køre hjem til Danmark på 2 dage, en bil, ja. 2-3 dage. Og lige overnat, men altså det der med at rejse afsted og ikke har penge nok at klare sig sådan noget. Hvis jeg skal køre til bil i en Frankrig, Spanien, så skal jeg så også råd til at kunne køre ind på et billigt motel. Og sove, skal råd til at køre ind om eftermiddagen. Om eftermiddagen og lege et motelværelse til 100 euro, så sove og køre videre kl. 8 om morgenen og så. Så jeg fik købt en powerbank, men det var så ikke den måde, jeg skal købe min ting på. Jeg købte den på min kaskredit. Så jeg har så taget 900 kroner på min kaskredit nummer 1, som jeg ikke må bruge. Så, men nu er det sådan helt sidst på måneden nu. Så det vil sige, det afdrag, det vil i hvert fald nok ikke, falder nok ikke, og så faktisk vil det stige. Stige, måske både stige her og stige til augustus, så det går den forkerte vej, jo. Så, men som sagt, der er 3.000 mere måneder, men de ruer ind på min kaskredit og subkredit. Men altså, problemet er, når der er ikke nok penge, jeg har jo ikke 7.000 tilbage af mine regninger. Jeg kan jo ikke købe de ting, jeg har lyst til, plus bare penge op, og så de penge, ting jeg tilbage. Når jeg kun har 1.500 kroner tilbage, så de 1.500, så det er så både til mad og opsparing og alt muligt. Så jeg forsøger at skrabe 4.000 sammen til min gamle mor. Jeg har halvdelen. 2.000, og jeg holder mig til den plan. Fordi jeg ser også, selvom jeg bruger 4.000 kroner, ikke særlig mange penge. Det kan man sagtens tage ind og shoppe en weekend, og lige købe noget. Så det er ikke fordi, det er ikke med det store beløb for mig nu, selvfølgelig i min situation og sådan noget. Men jeg vælger så, at jeg drikker og ryger ikke og sådan. Jeg vælger at gøre det så, selvom det passer mega dårligt nu, passer helt vildt dårligt nu, og jeg skal finde 4.000 på 2 måneder, så. Men jeg må så ikke købe noget om 4 måneder, så må jeg købe en større ting igen om 3-4 måneder. Jeg mangler sådan et der solcellepanel. Der er et solcellepanel til 600 kroner. Så jeg må købe det. Men der er så også noget, jeg kan købe, når vi er nede. Det er noget, jeg kan købe af mine egne penge også. I stedet for på min kaskredit. Men fordi nu jeg skal skrabe 4.000 sammen, så jeg kan ikke bruge nogen penge rigtigt. Så, og der er ikke noget, jeg står over. Nu har jeg fået den der powerbank, det var mere det, at jeg skal have nødt til at have noget strøm i min lejlighed, og jeg bliver nødt til at få nogle forskellige powerbanks. Den powerbank, jeg har købt, den kan man ikke oplade bærbar, fordi så skal de have sådan noget, der hedder USB type C PD.
PD Power Delivery. De skal have en USB-C port, som kan give noget højere watt, op til for eksempel 60-70 watt. Og de skal have noget, der hedder USB type C PD. En PD Power Delivery. De skal kunne give noget mere saft, noget mere strøm, end bare 15 watt eller 18 watt. 18 watt output. De skal have noget en type C, USB type C, der giver noget mere watt, noget mere udgangsopladningswatt end 15-18 og sådan noget. Det er så på 30 watt op efter, men det er nok, jeg tror man skal have mere, jeg tror man skal have helt op til 100 watt eller sådan. Man kan også få sådan en powerbank, kan man godt få, det koster så 1000 kroner og sådan. Så man får købt sådan en, og ikke nu på et tidspunkt få fat i sådan en. Sådan en stor powerbank, der har en samme mærke, de har så en på 50.000. Men så tror jeg så ikke, at man kan tage dem med i fly og sådan. Der er også en grænse, hvor stor powerbanken må være for. Men jeg står ikke med det problem, jeg står ikke med, at jeg skal på flyrejse og skal have en powerbank. Derfor skal jeg have nogle forskellige størrelser powerbanks og sådan. Så den powerbank på 24.000, det er så en til mobil og kamera og små tablets, noget som jeg ikke har alligevel. Det er til at oplade kamera og mobil. Den så ikke opladet, men så skal jeg have, en anden powerbank, som kan det hele. Jeg skal have sådan en lille, som jeg også kan rejse med, så må jeg finde ud af det. Der var en af på, men den skal også være kraftig nok. Det er noget, der er ikke noget, bare den har det der type C PD. Den skal så på 30 watt eller sådan noget. Den skal så også have en, der er kraftig nok. Det der type C PD udgang skal så også have watt nok til at kunne oplade en sådan lidt større bærbar. Så det er sådan noget, man skal teste. Hvis man køber en bærbar, så skal man have testet. Så skal man teste, om den powerbank, man har overhovedet kan oplade. Så det er jo så meget rart at have sin powerbank, hvor lige oplade sin bærbar en enkelt gang. Der er en bærbar til salg, der hvor jeg køber, som man kan holde strøm i 19 timer. Men der er ikke noget grafikkort, så 19 timer. Så det er altså lang tid, så man kan oplade sådan en gang eller to gange. Hvis man har batteri, kan oplade sådan en. Så man altså, skal man ikke bruge sådan en bærbar til at rejse, til at lægge og se Netflix på eller noget. Eller noget andet, men jeg har ikke ligget og rejse rundt, jeg ved ikke hvordan det fungerer og sådan noget. Hvis man nu rejser til Spanien, må ikke, man sidder nok ikke og ser Netflix på sin mobil, men der er wifi på ens mobil, man kan koble sin mobil på sådan noget gratis wifi og bruge internetforbindelsen på sådan nogle åbne wifi. Så jeg ved det ikke, fordi jeg kommer jo aldrig ud at rejse. Jeg har jo ikke nogen steder, aldrig nogensinde, jo. Så jeg ved ikke, hvad man gør, når man er ude at rejse, fordi jeg har jo ikke ude at rejse. Jeg ved ikke, hvad man gør, når man er på hotel og sådan noget. Hotelværelse, hvor man logger der ud fra, at der er internet på hotelværelse. Der er sådan noget wifi med på kode på. Så det bliver en lang varm dag og nogle varme dage, så jeg må sørge for at lade være med at stress for meget. Så yes, jeg går ned efter mit glas, fordi jeg kan ikke drikke det her. Nej, jeg vågner op helt for tumlet, fordi jeg vågner op i sådan en kogende varm lejlighed. Hver dag vågner jeg op helt for tumlet. Så jeg må bare slappe af i dag, gå i seng igen og se YouTube-video. Kom igennem min sommer her. Min førtidspension kommer på fredag, og så må jeg
Men jeg kan så gå på min, det kan være, jeg kan se min budget. Jeg kan se, hvad jeg skal betale. I næste måned, det vil være en god idé. Det må jeg gøre. Det vil jeg gøre, lige så snart jeg er færdig med at uploade det her. Så vil jeg gå på min netbank. Så har jeg så også købt nogle flere ting på afdrag. Så jeg skal købe to på små powerbank på 10.000. Milliampere, det er så 30 kroner om måneden, det er så 10 måneder heldigvis. 10 måneder med 60 kroner mere om måneden der. Så jeg købte et keyboard, det er så ja, 30 kroner om måneden i 30, det er så 30 måneder, det er jo nærmest 2,5 år. Så jeg må være med at købe min ting på den måde. Så må være med at købe mere. Man har brug for et bedre kamera. Man er nødt til at få fat i et bedre kamera. Og det der solcellepanel, det er noget jeg må købe, prøve at købe, når jeg har nogle kontanter. Ej, der er sådan et 21 watt. Der er et 21 watt solcellepanel, man kan sætte på den der powerbank. Og så hvis du er ude og vandre eller sådan noget, så kan man have sådan et solcellepanel siddende bag på sin rygsæk. Eller sidder på stranden eller sådan noget. Skal jeg fat nu, så har jeg fat i sådan en. Ikke nu, men jeg står ikke på vej ud nogen steder sådan noget. Man sidder et sted på stranden og sådan noget, man lige sådan en solcellepanel ud, så har man den der powerbank har man i sin rygsæk. Og så putter man solcellepanelen på. Man vil lige starte med at uploade det her.